Hej venner, jeg hedder Lulu. Jeg har et vældig specielt spørgsmål til jer i dag. Men først lad os varme op. Kom igen, vis mig dit største smil. Flot. Nå, gør et hop. Hop. Fantastisk. Nå stiller jeg dig mit magiske spørgsmål. Hvis du havde en superkraft, hvad ville det være? Lad os tænke, fly og god idé. Hvad med at være usynlig? Eller gøre alt fejrigt med en berøring? Yes! Hvordan ville du brugt superkræfterne dine? Hvis jeg for eksempel kunne fly, ville jeg svæve på himmelen på bomuldskyer? Kanskje jeg ville tage en prat med fuglene. Hvad tror du fuglene ville sagt? Lad os gætte. Kvitring, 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 ha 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 ha. Det havde været så gøj at snakke med fugler. Hvad ville superkræftene dine gjort? Kom igen, fortæl os. Yes. Superkræftene dine er fantastiske. Kanskje vi burde have superhelt kaldenavn. Super Lulu og Super Du. Hihihi. Hvad om det fandtes en tryllestav, og vi kunne gøre alt magisk? Hvad ville du ændret først? Et stort iscremefjeld? Eller en stor mygputtesky? Yes, ideen din er genial. Jeg tror, vi kan gøre verden endda morsommere. Kanskje vi kan pynte himlen med blomster. Hvad tror du, hvilke blomster? Tusindfryd, lavendel. Det havde været så fint, hvis himlen var fyldt med rosa blomster. Kanskje vi til og med kunne gøre skyene glade med duften deres. Vi har haft det så gøj i dag. Det er dejligt at drømme, ikke sandt? Men når er det på tide at dra tilbage til den virkelige verden. Men ikke vær redd. Vi mødes igen på vort næste eventyr. Fortsæt at drømme til da, okay? Ha' det bra. Translated with dbell.com. Free version.